For 10 år siden fulgte TV2 Jørgens første måneder. Jørgens forældre, Annie og Bjarne, levede et kaotisk liv og magtede ikke at tage sig af ham. Jørgen var derfor i fare for at tage varig skade. Der gik 4 måneder før kommunen greb ind og anbragte Jørgen i en plejefamilie. Så er det klart, at Jørgen blev mærket af sin kaotiske start på livet. Han har store følelsesmæssige problemer. Annie fik sit første barn Jørgen i 1997. De unge forældres kaotiske liv betød, at Jørgen var i fare for at tage varig skade. Og det har jeg ikke lyst til at stå. Og Bjarne var ikke i stand til at få kontakt til Jørgen, og han trak sig til sidst helt ind i sig selv. Efter 4 måneder kom Jørgen i familiepleje. Jeg skal ikke komme og bestemme. Jeg kan godt sige det nu, at I brænder mig som en dårlig mor, og det mener jeg seriøst. Vi magter det ikke. Vi er ikke antændt af forældre. Du er godt nok blevet en strid banan, og det synes jeg er med, så kommer hun og sove lige klart. Så kommer stemme over. Er det rigtigt? Du ser rigtig forvirret. Man kan jo frygte, at hvis der ikke bliver skabt nogle ændringer på det, at han går ind i sig selv og bliver meget, meget svær at nå som barn, og at der kan udvikle sig varige skader. Det er jo lidt min skyld, jo, at han er blevet hjerneskadet, eller fået den halvdam og halvautisten, ikke også? Fordi jeg ikke tog mig godt nok af ham. Da Jørgen blev 3 år, begyndte han pludselig at ændre adfærd. Altså, der var noget med den dreng. Han sagde og opførte sig rigtig voldsomt. Han var aggressiv og der skulle sættes grænser, og hvis man havde gjort noget den ene dag, så skulle det helst være ens næste dag. På Børnepsykiatrisk Hospital i Aarhus fandt de ud af, at Jørgen lider af forskellige udviklingsforstyrrelser. Han har nogle træk af autisme og af ADHD, det man før kaldte damp. Overgrebene startede, da pigen var 9 år og har fundet sted flere gange om ugen. Hun er blevet sparket på kroppen og i hovedet, er blevet lagt i førergreb og er blevet holdt indespærret i timevis i både et mørklagt badeværelse og et hundebur. Politiadvokat Peter Rask beskriver over for P4 Nordjylland sagen som usædvanlig grov, og han har i sine 22 år i politiet aldrig oplevet noget lignende. Jeg ønsker ikke at kalde min søn for en løgner, men det er løgn, det han siger, og det er kommunens folk, der har fået ham til det. Den værste sag i de unge møder kom frem i år, da en ung mor blev sigtet for ruskevold på sin kun 6 måneder gamle baby. Hun er sigtet for at have rusket sin kun 1-årige søn, så han i dag er hjerneskadet. Forældrene er tiltalt for at lade den ældste datter grave sin egen grav og formå de andre børn til at lade hende bedække af en hest. Hun er blevet tvunget til at skrabe sne i bare tæer og fik begyndende koldbrand, ligesom hun blev voldtaget af sin far. Den ældste datter, der er over 18 år, blev slået med et baseballbat, træpæle, jernstænger og tisse på. Forældrene anstiftede de andre børn til at slå og tisse på hende. Den ældste datter gik til politiet i februar sidste år og fortalte om misbruget af sig selv og sine 8 halvsøskende i huset i Serritslev. De 8 børn blev i første omgang tvangsfjernet og anbragt hos aflastningsfamilien. Hvad tænker vi dog på? Så mange små, uskyldige mennesker skades. Vi har en enkelt sæson mødt DR Louise og Rasmus, der boede i deres hunds og kattes afføring med midler i køkkenet. De fik deres datter Rosa fjernet 4 timer efter fødslen. Hvad sker der egentlig med et barn, når ens forældre svigter, når man bliver efterladt sulten og ensom derhjemme, fordi ens mor er syg og far foretrækker værtshuset? Det kan min næste gæst fortælle meget mere om. Velkommen til. Tak. Hvordan så der så ud i dit barndomshjem, sådan som du husker det? Der var meget beskidt og rodet, og der var ikke særlig pænt. Vi havde ikke rigtig noget legetøj, der var ikke rigtig nogen møbler. Jo, i stuen, men ikke på værelserne. Selvfølgelig havde vi en seng.
Men ellers så var der faktisk ikke meget andet. Din mor var psykisk syg. Hvordan påvirkede det dig som barn? Jamen, jeg oplevede ikke rigtig noget kærlighed, noget ømhed, nogen kram eller nogen kys eller opmærksomhed. Der var ikke nogen, der spurgte, hvordan min dag havde været i skolen, eller spurgte ind til noget som helst. Faktisk var der ikke nogen. Du tror, at lykken ligger hos din far? Fordi der er jo i hvert fald pænt og rent og orden på tingene. Der er i hvert fald alt det materielle. Og der er også nærhed og nærvær. Men bare ikke ret lang tid ad gangen. Jamen for det første, så kan jeg ikke finde ud af det. Og igen, så kan min far faktisk heller ikke finde ud af det. Hvor meget alkohol gør han? Jeg vil nok betegne ham som kvartalsalkoholiker i dag. Ja. Hvad gør det ved dig? Fordi du udvikler dig jo, har en hård barndom, men hvad er det så for et barn, du udvikler dig til at blive? Jeg var uregerlig. Jeg hørte ikke efter nogen. Jeg ville selv bestemme. Jeg kunne ikke skabe nogen relationer eller noget venskaber. Jo, det kunne jeg godt for korte perioder, men så kunne det ikke bære længere. Og i 5. klasse, altså i en alder af kun cirka 11 år, så begynder du at ryge hash. Ja. Og ryger meget ud på et sidespor der. Så hvad betyder det for dig, at du begynder at blive misbruger? Jeg flygter simpelthen fra livet, fordi det er simpelthen for hårdt. Det er for svært. Du forsøger også på et tidspunkt at flygte så bogstaveligt fra livet, at du forsøger at begå selvmord. Ja. Hvordan er det, du prøver det? Jamen, jeg spiser 70 panodiler, da jeg går på efterskolen. Og havner på sygehus. Men jeg overlevede heldigvis. Ja, jeg overlevede. Ja. Så kan man sige, at vendepunktet i dit liv, det bliver, at du faktisk bliver fjernet fra dine forældre og fra dit hjem. Og kommer hen på et hjem hos Bjerggård, da du er 17 år. Ja. Hvad betyder det for dig, at du kommer væk fra det her? Jamen, det betyder rigtig meget. Det har jo mere eller mindre været min overlevelse, tror jeg. De har været der for mig, og der har været konsekvenser, der har været regler. Jeg kunne ikke bare gøre, som det passede mig. Det har jeg jo altid gjort. Men lige pludselig så var der konsekvens bag. Og det oplevede du som noget godt? Ja.